det løfterige er, at det nye fokus i virksomhederne, det er jo gået fra konventionel visdom og politisk korrekthed. Det er jo ved at have ud. Så det er ved at komme over på en stigning af at have fokus på psykologisk og social kapital. Ikke mindst, der altid i forskning dokumenterer, at al udvikling og forandring er baseret på tankeprocesser og følelsesliv. Det ser en menneske er hermed funderet i vores evne til at kunne handle begrundet og kunne udvikle os til stadig større grader af kompleksitet gennem netop vores tanke- og læreprocesser. Og det er jo ikke mindst, fordi at vi er klar over, at vi også samtidig med, at vi gør det her, så er vi sociale væsener, der organiserer os i fælles virksomhed og i samarbejder. Og når vi gør det, så bliver det hermed relevant at have kendskab til de forskellige mentale modeller, erkendelsesmønster og holdninger i spil, som afgørende for netop personlig trivsel, mestringsevne, handlekraft og ikke mindst kvaliteten af samspillet i dagligdagen. Så hvad vil værdien være af at kunne bringe sig selv og dem vi vil og skal noget med i en optimal mental præstationstilstand? Det er det her, jeg samarbejder med ledere og organisationer omkring som kognitiv proceskonsulent. Hvordan de med indsigt i det særligt menneskelige, med indsigt i tankeprocesser og deres natur, kan sætte scenen og styrke vores ledelseskompetencer til at sætte scenen ikke kun fagligt, men sandelig også mentalt. Og at facilitere dette, det er jo et dialogisk anliggende. Et dialogisk anliggende, der når denne gøres via kognitiv coaching eller kognitiv kommunikation, vedkommende vil kunne facilitere bæredygtighed. Bæredygtighed til med et reflekteret nærvær i nuet at kunne yde hver vores bedste. Men netop den sunde selvrespekt og gode trivsel og høje effektivitet, dette muliggør. Så hermed velkommen til frisættelse af de menneskelige kompetencer og positiv forandring. Og det er kapitlet om kognitiv coaching for bæredygtig selvledelse. Sådan, tak. Vil du gerne have det? Ja. Jeg vil ikke have det.